Okay, drenge. Alle jer, der står herinde tæt sammen med skulder mod skulder. Andreas, du skal lige derover. Det er sgu 10 gange lettere, hvis jeg filmer det, du. Det giver noget bedre. Drenge, det der kommer til at foregå nu er, at vi laver STT's bunny hunt. Det sker på den her måde her. Andreas han får 15 sekunder til at stå og skyde lidt på jer. Ved du, hvor mange der er? Du plejer at få 10. Det er mig, der er sød. Når de 15 sekunder er gået, så råber jeg bunny hunt. Så smider Andreas et våben her. Og så løber han bare den der vej. Så følger han hegnet hele vejen rundt om banen, indtil han kan løbe ind i den borg, der er der. Imens han løber, så skal I være 6 meter bag ham, eller 6 meter ved siden af ham. Altså, I skal jagte ham. Det vil sige, løb den der vej, ikke den der vej. Okay? Andreas skal hele tiden kunne løbe fremad. I må ikke stå foran ham. Hvis Andreas på et tidspunkt ligger sig ned på jorden og råber, au, au, jeg er en lille pige, så stopper I med at skyde. Du har også forstået det? Jeg skal løbe langt hegnet. Jeg må ikke løbe den vej. Hvis du bare løber op mod, deroppe af mod det, ikke? Og så når du kommer ned til den borg, der ligner den her dernede, den løber du bagom, og så bare over, og så ned. Du behøver ikke at røre hegn. Du stiller dig bare lige ud på den der. Ja, dreng, og vi kan godt gå lidt tættere sammen i hvert fald. I skal slå skulder mod skulder. Hvis der er nogen, der gemmer sig, så får han bare ekstra sekunder. I skal ramme hinandens skulder, drenge, og det gør I ikke. Kan alle sammen godt tage et skridt længere ind mod midten? Super. Er du klar? Jeg tæller ned fra 3, og så starter du bare. Ned med nakken, drenge, og lidt ud med røven. Ud med røven, blev der sagt. Skyd på at skyde efter røven, så kan de ikke løbe så hurtigt ned. Er du klar? Jeg kan tælle ned fra 3, og så starter vi. 3, 2, 1, go! 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bunny hunt! Ja, game over, drenge! Du kan sidde der med ind og spørge Storbror, hvordan han har det. Okay. Okay. Jeg har ikke ramt overhovedet. Det ligger meget godt klart i din størrelse. Godt. Du har ramt? Overhovedet ikke. Fuck mine baller. Det er også de nemmeste at ramme. Er nogen, der tager noget billede af det der? Kylling var han ikke.